luft er galmands værk og ufornuft, siger folk, som ikke tør det. Men den, som blæser på om mand, kan gå på luft og vand, han kan, så fremt han bare gør det. Jeg vandrer tit på Kattegat, og har da også prøvet at gå morgentur på luften. Og hen er det, jeg plumper i, så er det sgu da kun fordi, jeg møder snusfornuften.